Hej. Vi skal have fat i hovedet. Hovedpiner. Det er jo noget, vi alle sammen har prøvet på den ene eller anden måde. Og der kan være rigtig mange årsager til det, og noget kræver måske medicinsk behandling eller noget. Men det vi skal kigge på, det er, hvordan kan vi måske løsne op i hele det her hoved her. Og en af de vigtige ting, det er, at vores nakke, at den er fri. Så der kan vi lave alle mulige nakkeøvelser. Det vil jeg ikke gå så meget ind i, men det kan være rotationer af skuldrene, det kan være, og bare tage skuldrene op og ned, det kan være at åbne og lukke her i brystet. Så bare tænk, at hele den her del her af kroppen, den ligesom også har adgang op til hovedet. Så er der sådan, man kan kalde det mere eller mindre traditionelle nakkevip, altså frem og tilbage her. Eller lægge hovedet til siden. Altså løsne op i nakkeregionen her. Kigge til siden. Og hver gang du er ude i ydergrænsen af enhver af de her bevægelser her, så pust ud. Pust ud. Pust ud. Det skal ikke være med alt sådan her lyd på. Jeg gør det jo lidt forceret, så du kan se og høre det. Men i virkeligheden er det bare at lade luften komme ud. På den måde fortæller du din krop, at det er helt sikkert, der er ikke nogen fare på færde, du kan godt komme derud. Og så begynder din nakke at slippe. Når vi nu taler hovedet her, så den øverste del af nakken er super vigtig. Så lige netop den her bevægelse her. Prøv måske at sætte en finger her øverst på din nakke, og forestil dig, at det der hængslet ligger. Så jeg kan jo tage hovedet helt herned, men det bliver min nakke og den øvre ryg, jeg bevæger. Men nu vil jeg bare have nakken i ro, og så kun tippe mit hoved. Helt der øverst op. Kun at bevæge det derop. Stille og roligt op og ned. Så er der hele dit ansigt. Hvor meget går du og holder fast på gårsdagens miner og så videre her. Så brug hele klør 5 her. Hele håndfladen ind på kæberne. Og så lav sådan nogle cirkler her. Løsne op. Flyt håndroden op på tindingerne og lav cirkler. Bare lad al huden få lov til at bevæge sig rundt her. Ind på panden og lav cirkler. Og så brug fingerspidserne lige under øjnene på kindbenene her. Lige ind og pille op her, som vi kalder det, ind og pille op i muskulaturen nede under øjnene. Gerne helt herinde i krogen herinde også. Men prøv at lægge mærke til, når du gør det. Jeg skal også selv lægge mærke til det. Træk vejret. Man glemmer det. Ind og pille op herinde. Du kan også godt bruge fingerspidserne herude og pille lidt mere op. Så vi er lidt mere efter det. Især de her kæbespænd, hvor man kan gå og holde lidt fast herinde. Ikke? Så man bliver lidt vred eller noget, så bider ting i sig. Ind og få noget bevægelse ind i her. Det er en måde at glatte ud på. Og så også igen i kæben. Gab op. Hal ind, så man kan kigge helt ned i svælget her. Og du kan sætte en lyd på derinde, sådan en der. Og også ud. Så du ligesom spiller det ud herinde. Man ser super intelligent ud, når man gør det. Så det er at få åbnet op i alt det her. Så inde i munden, der kan du også spænde enormt meget. Tungen og så videre kan spænde. Så prøv at rense dine tænder. Det vil sige, hold munden lukket. Sæt tungen på tænderne. Kør helt rundt. Helt ud. Og det, nogle gange kan det være sådan, så det lige løsner her i halsen. Man lige skal hoste lidt. Det er fint. Det gør der bare. Helt ud krone her. Og den anden vej rundt også. Træk vejret samtidig. Så alt det er med til at lige at afspænde dit ansigt, både inde i mundhulen, kæberne og huden omkring og nakken her. Det her med at bruge hænderne, du kan også bare massere rundt her med hele håndroden. Du kan ligesom flytte huden på kraniet og se, hvor meget det kan give sig. Jo mere stresset vi er, jo mindre kan det faktisk give sig derop. Så der kan du også mærke, hvordan er tilstanden inde i. Hvor meget kan alt det her op give sig herinde. Og sidste ting, der er super vigtigt, det er, at du drikker. Drik vand. Drik rigeligt med væske. Meget ofte, så ved du tager en hovedpinstablet eller noget, så er det måske mere det vand, du får drukket sammen med det, end det selve hovedpinstabletten. Så undersøg en gang, tag en halv liter vand, lad dig gå et stykke tid, se om ikke det hjælper. Lav nogle af de her øvelser, inden at du tyrer til at spise en pille. Se om ikke hovedpinen den
kan få lov til at komme videre. Den er jo ligesom bare kommet for at gå igen. God fornøjelse.